Jeg synes, vi har talt for meget om alt det, og det måske også vores egen skyld, men alt for meget om, hvad det er, vi gerne vil, og hvordan vi gerne vil dele en masse penge ud, og alt for lidt om, hvordan vi egentlig vil tjene dem og sikre, at de penge er der til at dele ud og skabe den offentlige sektor, som vi drømmer om. Jeg havde debat i dag på en ungdomsuddannelsesinstitution i Hjørring, en teknisk skole, og jeg bliver faktisk lidt ked af det næsten, når at unge mennesker, som egentlig burde, synes jeg, interessere sig for, hvordan de kommer ud og får sig et arbejde, når de er færdige med deres uddannelse, i stedet for hellere vil snakke om, om vi skal have nogle højere dagpenge, hvornår man skal trække sig tilbage fra arbejdsmarkedet osv. osv. Og det synes jeg er lidt ærgerligt, men vi må jo bare kigge ind og sige, at vi har jo selv været med til måske at skabe den debat, og det er sådan en typisk ting i valgkampen, at vi hurtigt kommer i det her julemandshumør og taler om alle gaverne, og derfor synes jeg virkelig, at vi mangler noget fokus på, hvordan vi skal tjene de penge, som vi skal leve af i fremtiden.